opnår man det ifølge kristendommen? Du har et godt liv, hvis du tror på Gud, og hvis du tror på Gud, så har du skam et godt liv at sige. Og hvis du er god mod de nærmeste, det er en vigtig ting. Husk at være god mod de nærmeste. Elsk de nærmeste, som du elsker dig selv. Og elsk din Gud af hele dit hjerte. Hvis du gør det, det er vejen til at få et godt liv. Og vejen til et dårligt liv, det er ved at være ond mod andre. Og ikke behandle folk særlig godt. Og vende Gud ryggen, det er ikke så godt. Fordi så får du skam et dårligt liv. Hvorfor er et godt liv forskelligt fra religion til religion? Altså, der er forskellige trosretninger, så grunden til, at et godt liv er forskelligt fra religion til religion, er fordi, at man tror på forskellige ting, så det er svært at sammenligne et godt liv i de forskellige religioner, fordi, altså, Gud, vores kristne tro, den siger jo, at jorden, det er vores paradis, og buddhisme, de venter på at komme til deres paradis, de vil bare igennem alle deres forskellige liv, så de kommer til nirvana. Men vi vil jo bare godt nyde vores tid her på jorden, og så hvis vi har været artige her på jorden, så kommer vi op i himmeriget eller paradis. Så ja. Kan de forskellige opfattelser af, hvad et godt liv er, forenes i dagens Danmark, og hvorfor? De forskellige opfattelser af, hvad et godt liv kan godt forenes i Danmark faktisk, fordi det, som vi betegner som et godt liv, det er jo bare, hvis du er god med andre og tror på din Gud. Og i de forskellige religioner, der tror man jo også på Gud. Men desværre, der et godt liv, det er begyndt at blive betegnet som, hvis du bare er rig, eller har masser af venner, det er begyndt at blive betegnet som et godt liv i dagens Danmark. Fordi der er mange, der ikke tror på religion mere, som er ret latterligt, fordi religion det er den eneste vej. Kommer man til at blive enige om, hvad det gode liv er, og hvorfor? Jeg tror godt senere hen i livet, senere hen i fremtiden vil kunne begynde at blive enige om, hvad et godt liv er, fordi et godt liv, pointen er at et godt liv, det er jo bare, hvis du er god mod andre, og føler, du har et godt liv, for hvis du føler, du har et godt liv, så har du et godt liv. Der er ikke nogen, der kan sige, du har et dårligt liv, bare fordi de er måske fattige, eller de har gjort nogle dumme ting, men hvis de ellers den føler, at de har et godt liv, så vil jeg sige, ifølge Gud, ifølge din kristne tro, vil jeg sige, at man har et godt liv. Hvis du føler det, så har du det.